Når man logger ind på sit Google-drev, er det første, man ser skrivebordet. Hvis det er første gang, man logger ind, vil det her være tomt her, og det er en god idé at oprette nogle mapper, så man lettere kan organisere sine filer. Man opretter mapper ved at klikke på knappen Ny mappe. Når man gør det, får man mulighed for at navngive mappen. Klik på Opret. Mappen er nu oprettet, og man bliver ført direkte ind i den mappe. I menuen herude til venstre kan man se, at mappen Testmappe er markeret med rød skrift, hvilket indikerer, at netop denne mappe er valgt. Man kan skifte mellem de forskellige mapper ved at klikke på den. Sådan. Nu vil jeg gerne oprette et dokument i mappen Test. Jeg klikker først på Testmappe. For at vælge den, så klikker jeg på den store røde Opret-knap. Og her har jeg så flere muligheder. Jeg kan vælge at oprette et almindeligt tekstdokument, en præsentation, regneark, formular, tegninger. Man kan også oprette en mappe her. Jeg vil gerne oprette et almindeligt tekstdokument. Sådan. Bemærk, at dokumentet åbner heroppe i en ny fane. Jeg starter med at navngive dokumentet. Det gør jeg ved at klikke heroppe, hvor der står ikke navngivet dokument. Og så klikker man på OK. Nu kan jeg arbejde i dokumentet præcis som i hver andet kontorprogram. Jeg kan vælge skrifttype, størrelse, fed tekst, kursiv tekst, understreget tekst. Jeg kan indsætte links og billeder herover, og der er forskellige andre funktioner også, som man kender fra et sædvanligt tekstbehandlingsprogram. Helt herude til venstre sidder printknap. Bemærk, der er ingen gem-knap. Google Drive er altid online, og dit arbejde bliver gemt kontinuerligt efterhånden, som du skriver. Jeg følger med i det heroppe. Der går ingenting tabt, selvom din computer måske skulle blive ramt af nedbrud. Jeg lukker fanen. Sådan, og nu kan vi se, at tekstdokumentet ligger herinde i mappen Testmappe. Hvis jeg gerne vil skrive videre i det, så klikker jeg bare på det. Sådan. Og så kunne jeg fortsætte her, hvor jeg slap. En anderledes, men ret smart ting med Google Drive er, at man ikke sender filer til hinanden, man deler dem. Hvis jeg f.eks. ønsker at give en elev en opgaveformulering, skal jeg ikke gemme filen på min computer, uploade den til en besked i Intra, skrive, sende beskeden osv. I stedet deler jeg bare min opgave med elev. Jeg finder opgaven frem. Sådan. Vi skal bruge knappen Del her øverst oppe i højre hjørne. Bemærk hængelåsen på knappen. Den viser, at dokumentet er låst. Det er kun mig, der har adgang til dokumentet. Når jeg klikker på Del, åbner sig der et vindue med forskellige valgmuligheder. Øverst er dokumentets link. Alle dokumenter i Google Drive har et unikt link, og har man det link, har man adgang til dokumentet, alt efter hvilke rettigheder ejeren af dokumentet har givet dig. Nedenfor link kan du se, hvem der har adgang til dokumentet, og hvilken grad af åbenhed man har tilknyttet til dokumentet. Hvis man klikker på Redigere, får man mulighed for at ændre for graden af åbenhed i dokumentet, som går helt fra privat op til offentlig på nettet. Så længe man arbejder med opgaver og elevbesvarelser, bør man holde sig til den mindst åbne indstilling, privat. Sådan. Her kan man også se, hvem der er ejer af dokumentet. Det er vigtigt, for det er kun ejer af dokumentet, der kan slette det. Jeg vil jo dele dokumentet her med en elev. Det gør jeg ved at indtaste elevens e-mailadresse i feltet hernede. Det skal være den mailadresse, som er associeret til elevens Engdalsskole Google-konto. Den adresse er altid elevens uni-login brugernavn, efterfulgt af @engdalsskolen.dk. Det gælder i øvrigt også for lærere. Jeg deler filen her med Sigurd fra 9A. Sådan. Her til højre kan jeg bestemme, hvilke rettigheder Sigurd skal have i det dokument, jeg giver ham adgang til. Om han bare skal kunne læse det, om han skal kunne læse og kommentere det, eller han skal have fuld adgang til også at redigere i det. Det her det er en opgave, som han bare skal læse, så derfor får han kun mulighed for det. Jeg klikker på Del og Gem, og nu står Sigurd her med de rettigheder, som han nu har fået. Det er jo altid muligt at tilføje flere elever eller lærere osv., som kan få adgang til dokumentet ved at indtaste deres e-mailadresse hernede i feltet. Jeg klikker på Udfør, sådan, og jeg er tilbage i dokumentet. Hvis jeg ønsker at flytte en fil fra en mappe til en anden, gøres det ganske simpelt ved at trække filen over, hvor man gerne vil have den.
Klik på filen, hold museknappen nede og træk filen over på den ønskede mappe. Slip museknappen igen, og nu er filen inde i den nye mappe. Jeg flytter den lige tilbage igen. Sådan. Hvis jeg ønsker at slette et dokument, så markerer jeg det sådan her. Så får jeg en række valgmuligheder heroppe for oven. Klikker jeg på skraldespanden, sletter jeg dokumentet. Sådan. Og det gælder også for mapper. Sådan. Og hermed slutter vejledningen om grundlæggende brug af Google Drive.